Du sidder til en fest og fortæller, hvem han er. Lærtensøns Odysseus, som mennesker tænker på som en mester af livet. Ithaka hedder min ø, og intet så kært som synet af dette. Jeg skulle hjem fra Troja, men den lyse gudinde Kalypso og den lumske gudinde Kirke forsinkede mig. Kalypso og Kirke kommer ind. Odysseus, tag mig til ægte, så jeg kan være din kone. Du er højere. Nej, Odysseus, tag mig til ægte, så jeg kan være din kone. Læste op til Kikonernes bjergkyst og erobrede en by og dræbte dens mandfolk. Masse vin og væltede sig i kvinder. Op med vores Kikoner. Nu skal vi på Odysseus og hans taber med en dag. Både kykloner og mandfolk blev slået ihjel. Kom alle mænd, lad os sejle hjem. Alle vores salhaftige kammerater, nu er vi kommet. Sejlede videre efter at Gyldenløksrø havde vist sig for tredje gang. De blev blæst over Fiskernes Hav i 9 dage. De gik i land i frygt for at forlise. De lå der i 2 dage og nætter. Ej, hvor er vi trætte efter alt det uvejr. No! Så er vi at lægge fækkernes vand efter 10 dage på Fiskernes Hav. To mænd går ud og møder lotofagerne. Smag vores frugter og lotus. De smagte frugten og fik hukommelsestab. De smager dejligt. Hvad var det nu, vi skulle? Kom mine mænd, nu skal jeg vise jer til flåden. Han bandt dem til hver deres tofte. Mændene gik ombord og satte dig på deres tofte, og de sejlede væk på de grå bølger.